Hov, vægter, klokken er slagen syv. Om haven god ej tager sig staden i sin nagt. Og om sover... Velkommen til Faaborg på Sydfyn. Her i Faaborg kan man hver sommer opleve en guidet vægtertur, en historisk byvandring i den hyggelige købstad, hvor man bliver ført rundt på kyndig, spændende og sjov vis af en af de fire tilknyttede vægtere, som var de i de gode gamle dage. På rundvisningen, som er et kulturelt gratis tilbud for alle aldre, kan man opleve historier om Faaborgs store, dygtige købmænd og erhvervsdrivende og se de store købmandsgårde og opleve de gamle, hyggelige, romantiske handelsgader. Man får blandt andet historien om H.C. Andersens sommerfløjt med købmand Foghs datter i 1830, historien om flugtfangen Harald Storm Nielsen fra Faaborg Rast, historien om digteren Ambrosius Stubb og om de fire dramatiske bybrande i Faaborg. Sidst, men ikke mindst, kan man opleve en vægter drikke øl i såkaldt vægtertempo. Ideen om at gå vægter om sommeren i Faaborg opstod i 1995 og kan i 2020 altså fejre 25 års jubilæum. Vægterne i Faaborg så dagens lys tilbage i år 1592. De skulle optræde som en slags ordensmagt og sørge for ro og orden om natten og slå alarm, hvis der opstod brande. Deres opgave var også at bære lig til graven, når en person var død, og synge vægtervers om, hvad klokken havde slået, hver gang de kom til en ny gade på deres rute om aftenen. Så kunne beboerne høre, hvad tid på aftenen det var, og mere vigtigt høre, at vægteren altså stadig var vågen. For mange vægtere kunne nemlig godt lide en lille en til halsen. De drak ofte brændevin om vinteren for at holde varmen. Vægtere var også glade for øl, og gik rundt og smagte på øllet hos mange små skumle hjemmebryggerier. Men faldt en vægter i søvn i en brandert, blev han straffet hårdt og smidt på byporten. I det hele taget var det ikke noget misundelsesværdigt job at være vægter, og han lå langt nede i hierarkiet og blev dårligt aflønnet. Det var ofte store, grove kale, som kunne slå på tæven og drikke meget øl, som blev ansat som vægtere. Vægterne forsvandt fra bybilledet i 1865, da Danmark vedtog en politireform, og politiet tog sig nu af både lov, ro og orden i byerne. Men man kan altså stadig opleve vægterne og et stykke Danmarks historie som i gamle dage på guidede ture i forskellige danske byer. Her kan nævnes bl.a. Ebeltoft, Ribe, Haderslev, Ringkøbing, Lemvig, Vejle og Odense. Her i Faaborg går vægterne hver aften kl. 20.00 fra klokketårnet, og det er fra start juni til slut august. Faaborg er et besøg værd. Og dagen tager af.